alle sammen, velkommen tilbage til Rosus Grisegård. Vejret arter sig ikke ret godt til at lave ret meget, og det er egentlig lidt ærgerligt, fordi jeg har egentlig forestillet mig, at jeg skulle i gang med at forberede markerne, som vi har høstet til næste års afgrøder. Så derfor passer det ikke ret godt med, at det siler ned. Men nu prøver vi lige at gå over og kigge, hvordan den her. Den her, den gror stadigvæk. Den er ikke klar endnu, og det er egentlig også rigtig, rigtig heldigt, fordi det vil lave mig rigtig meget, hvis at den var klar, og så at det bare regnede, og vi ikke kunne komme i gang. Så dagens første opgave bliver lige at sætte Niels Hansons vogn her. Den kan egentlig bare blive stående. Og så skal jeg om og have fat i min lille harve. Og den tager jeg med ned til forhandleren, og så får han lov at give et bud på den, og så hører jeg ham med, om han ikke har en af de der store haver hjemme, der er ret så brede, fordi den lille, den skal vi ikke bruge. Jeg skal op og have havet kalken ned op på marken, helt op bagved derop, når det giver noget bedre vejr. Og det vil jeg ikke gøre med den her lille have. Jeg ved godt, at der kunne jeg bruge min John Deere til det, men når vi nu har en traktor med 445 heste, så kan vi lige så godt få fat i en hav, så vi kan udnytte traktoren og udnytte den ordentlig bredde, så vi kan komme hen over marken i en fart og komme videre til næste opgave. Sådan, og så kan vi lige se, om den ikke lige hæver. Det gjorde den. Sådan. Og vi er nok nødt til lige at sætte noget lys på, og vi er nødt til at sætte noget rosoblink på. Når vi nu kører rundt her i morgendunkelheden, hvis man, det er nok ikke noget, det hedder. Men det er en lille smule dunkel stadigvæk, og det er jo selvfølgelig nok på grund af vejret. Men den sætter jeg om, og så render jeg selvfølgelig ind og snakker med ham, fordi der skal lave service på den. Min næste opgave bliver at gå hjem i regnvejr. Nå, det vil jeg komme til at have hele vejen hjem, men sådan er det. Og så skal jeg have fat i min Fiat og min 4-hjulvogn, fordi der ligger nogle ensilageballer heroppe, som vi skal have kørt hen og smidt op i BGA'en derhen, så vi kan få nogle penge ind på kontoen her til midnat. De kommer kun til midnat. Men det er nu egentlig lige meget. Bare vi får pengene, så tror jeg, at alt er i sin skønneste orden. Hvis vi nu kører herhen, og så egentlig bare lige sætter det her. Den her, den kan vi jo sætte der. Og traktoren, den kan vi egentlig også bare slukke. Og lyset, så kan vi lige spænde den der af. Så frem, at han skal lige have slukket for det blink deroppe på taget. Så blev det slukket. Og så, når der er lavet service på den, så håber jeg selvfølgelig, at han har en eller anden kæmpe hav stående, og at det er blevet tørvejr, så jeg kan køre direkte op ad hav herfra. Og hvis det ikke lykkes, så tror jeg måske, at jeg kører over på den anden side og køber noget kalk og kører op og sætter vognen op ved Niels Hansen, så den er klar med det samme, det giver tørvejr. Så det er planen lige nu, og det kan jeg jo selvfølgelig have gjort i samråd med forhandleren herinde. Han havde i hvert fald tid til at lave service på min traktor. Og havnen, den går han ud og kigger på, fordi der kan vi egentlig bare se, om vi ikke kan modregne den pris, jeg skal give for den anden. Og så vil han se, om han kunne skaffe en anden havn. Han der, det er jo selvfølgelig lige i sidste øjeblik, jeg kommer, så er det altid. Han kender mig. Det er altid lige, når jeg står og skal bruge det, jeg skal have nye maskiner. Nå, jeg tager den. Jeg tror måske, jeg løber hjem, fordi det er måske også lidt dumt, fordi nu bliver jeg våd ude på, og når jeg så kommer til at svede, så bliver jeg faktisk også våd indvendigt. Så det er mega, mega træls. Men sådan er det jo nogle gange. Så må vi lige se, om vi kan få de to første baller på. Det kunne vi. Jeg skyndte mig lidt, da jeg kom hjem og rende ind og få noget tør tøj på. Og så fat i fjatten og den røde grab her. Jeg kunne jo selvfølgelig have brugt den nye. Men eftersom den her, den kan tage to baller. Den nye grab, jeg har til det, den kun kan tage en. Og ballerne egentlig bare skal, ja, jeg ved ikke lige, hvad man kalder det. Værnes med det samme eller op i BGA'en med det samme, så tror jeg egentlig, det er lidt lige meget, om der er hul i plastik her hjemmefra, eller om der ikke er. Det går også meget hurtigere, det her. Det virker faktisk som om, at det glider rimelig let af, i hvert fald. Hvad er det lige, der ser ud, som om jeg er nødt til lige at holde øje med. Det, nu står den egentlig lige ud der, så skal der være sådan en stang her. Den skal stikke en lille smule op, den der, for at den står lige.
Det burde man faktisk kunne justere. Kan man normalvis. Jeg synes lige før, at det gik egentlig ikke så godt med at ramme ballerne ordentligt. Men der er 10.000 liter i hver balle. Så det gode ved det er jo, at hver gang jeg smider det her på, så er der 20.000 liter. Så jeg tror, der kommer rimelig meget vægt på vognen. Men må ikke det går? Hvad skal vi? Nu står de her med en lille smule mellemrum. Det skal de helst ikke. Lige se, om vi kan få den der sat ind til den anden. Putte den der. Ned med den igen. Og så blev den da heldigvis stående. Op med dem. Selvfølgelig lige passe på vognen, når vi bakker herom. Jeg satte min store vægt på om bagpå, fordi hvis vi skal til at ligge og køre rundt med 20.000 liter på gaflerne, så er jeg ikke helt sikker på, at den her lille traktor, den kunne holde bagenden nede. Sådan, og så har vi en tilbage. Som vi lige tager. Og skal vi ikke... den tror jeg egentlig, jeg sætter op i forenden. Dem om på den anden mark. Jeg tror egentlig også, de står, så man kan tage den to og to, de fleste af dem. Jeg tror måske, det passer med to mere bag på traileren. Med to rækker. Jeg håber ikke, min dejlige gamle vogn, den knækker sammen. Prøv at sætte den der, og så håbe på, at det er... Og det er vist fint. Jeg kunne egentlig godt komme en lille smule længere frem. Jeg vil lige prøve. Det må være der. Den kommer ikke sådan lige af. Men vognen, den står egentlig heller ikke helt perfekt, kan jeg se. Med trækket der. Det kan godt være, at jeg skal have en traktor sat for. Og jeg skal have om at hente de andre domme. Det tror jeg heller lige, jeg må. Fordi den vil sikkert bare tippe igen. Det gjorde den ikke der, men det var ikke helt efter planen, at trækket skulle dreje der. Så den der, den ligger der. Den er nødt til at have væk igen, når jeg kommer derop. Nu skal jeg lige have nogle stropper på. Jeg er nok nødt til at sætte alle de stropper på, der overhovedet er. Sådan der. 2, 4, 6, 8, 9 baller. Det er jo faktisk 90.000 liter. Og ned med vægten. Den passer til række på vognen, for nu er der ikke ret nemt at flytte med. Sådan der. Så vil jeg lige hæve den igen. Jeg tager vognen med om med den traktor her. Og så render jeg hjem og henter en anden traktor, som kan stå for vognen. Fordi deromme, der er der også en lille smule skrå. Jeg tror ikke, jeg kan sætte vognen, så den står helt lige. Og så vil den glide en lille bitte smule. Og jeg tror også, sidste gang jeg hentede silageballer derom, der regnede det også. Så når den står på det våde græs, så står den ikke ret godt fast. Så om med den, og så kører jeg op, og så sætter jeg den. Og så henter jeg lige John Deere'en, og så kan den lige få lov at stå for, indtil jeg har fået læsset. Så fik jeg hentet John Deere'en, og fik lige sat den ene balle af. Den står faktisk lige derovre ved siden, så jeg kommer til at læsse to af gangen i stedet for. Det synes jeg måske vil være en lille smule nemmere, end at skulle tage en. Det kan godt være, at jeg skal tage en på et tidspunkt, men... Lad os nu se, om det ikke sådan nogenlunde kommer til at passe. Fordi når jeg skal til andet lag her, så er det måske lidt sværere. Den opfører sig lidt mærkeligt, synes jeg også. Det var da mystisk. Så vi kom da af med de to der. Så vi lige tage de to herovre. Jeg er heldigvis ikke så mange, eller ikke heldigvis. Jeg har jo godt set, at der var rigtig, rigtig mange, men det er jo et job, der tager noget tid at udføre.
Også selvom man har en fin ballegrab og alverdens ting og sager. Det kunne jo godt være, at jeg havde sat dem for tæt på de andre der, så de rent faktisk gik imod. Det behøver de jo egentlig ikke, kan jeg se, eftersom at der ikke kan være en mere. Nå, men så lige sætter stropper på dem der. Ja, og bare lige... Det er lige den første, der han behøver ikke. Skal bare lige over en balle ad gangen, fordi så er jeg sikker på, at det ikke... det er egentlig slået mig rimelig heldig fra det der. Det er ikke hver dag, jeg slipper heldig fra at læse baller. En, to, tre gange mere skal vi køre. Fire gange. Der er der lidt flere, end jeg lige havde regnet med. Det var godt. Det er penge i kasse. Og de skal så sættes ovenpå. Det er så her problemet, det kommer. Jeg er sikker på. Det er for det første svært at ramme. Kan jeg se. Sådan der. Så lige lidt frem. Det prøver vi. Ikke bare lige kan bakke ud. Så ja, de triller jo lige nøjagtigt ned imellem de andre der. Det var egentlig også det, der var min plan. Det gik planmæssigt. Så er jeg ikke helt så vild med, at jeg skal køre her og ødelægge græsset. Det er jeg jo nødt til, når jeg vælger at lægge den på en græsmark, så er vi jo nødt til at køre i det for at få fat i den igen. Op med de to der. Jeg lige kan få dem puttet lige så fint herned, som jeg fik gjort med de andre. Lige lidt tilbage. Prøver der. Gik ikke så fint som med de andre. Og vi prøver at se, om vi ikke kan få den ned igen. Eller sætte den ind. Ja, og så bare sænke noget mere. Det må kunne lade sig gøre. Det kunne det også. Ikke sikkert, at den lige kom helt derind, hvor den skulle, men vi kan da lige prøve lige at give den et lille bitte puff med den der. Jeg tror, at den ligger der. Og så de sidste. Så hvis de to sidste, de bliver deroppe, så har det faktisk egentlig været ret succesrig læsning. Jeg må hellere lige sætte den forreste strop på der også. Fordi der er rimelig meget læs på. Og John Deere, den får meget at lave, selvom det går nedad. Gør det i hvert fald her. Der mangler lige en strop der også. Sådan der, så tror jeg ikke, at det kan sidde på andre måder. Det kan det heller ikke. Her har vi 2, 4, 6, 8, 10. Så der gerne være 10 heromme. 20 baller gange 10.000 liter. Det er jo... Det er ikke rundt regn 200.000 liter. Det er 200.000 liter. Jeg kører fjerden hen til EGA'en herhen, og så løber jeg alt, hvad jeg kan ned og henter min John Deere og de dejlige baller. Så er jeg ved at være tilbage. Jeg rendte igennem krater og buskads dernede, og BK'en ligger faktisk lige derovre. Det går selvfølgelig op for tæl, mens jeg sad inde i trak, som så ikke blev mere våd. Så der er egentlig ikke ret langt, og man kan faktisk se, at vognen den egentlig har glæden en lille smule, selvom den er stået på traktoren. Så det var måske meget heldigt, at jeg lige valgte at hente en traktor med, og nu må jeg hellere køre forsigtigt, fordi det her, det er rigtig tungt. Så jeg håber, at min gamle vogn, den kan holde til. Det burde den egentlig kunne. Ellers om vi jo har en lavt. Det bliver godt at komme ned og få... Veganen dernede kan jo ikke tage så meget, som jeg egentlig har her på én gang. Så jeg er nok nødt til at læse noget af det af. Og så lad vognen stå, og så køre ned og smide en ball i senere. Med mindre, at de gør det dernede. Men jeg ved ikke lige, hvad de har til at læse med dernede lige nu. Så kom vi ud på vejen. Og afsted deroppe af. Vi har det hele med. Baller og vogn og alverdens ting og sager. Når man kører med sådan en lastbilvogn, der er meget læs på, så skal man lade være med at kigge bagud. I hvert fald når man kører med baller. Jeg har selv kørt med sådan en lastbil, hænger der jo forlængende i begge ender. Både foran og bagud. Jeg fik altid at vide, lad være at kigge baglands, for man tror det vælter hele tiden. Så det lader vi være med.
Og jeg skal lige se, hvordan det er nemmest, jeg holder. Jeg tror, jeg skal holde lidt skrå ind her. Så nu sætter min John Deere der. Han ud og piller dropperne af igen. Så må vi jo læse, jeg tror, hvad kan der være i? Kan der være 4-5 baller, tror jeg, jeg kan få smidt i med det samme. Men nu kan jeg jo ikke lige have 5 baller på min gafler. Jeg tror egentlig godt, at den kunne... 4 kan jeg måske have. Skal jeg ikke prøve at se, om jeg kan tage... Ej, 4, det vil også være for mig. Det kan han slet ikke løfte. Der er 2 af gangen. Det må også være nok. Og så herover i med det. Der står der heldigvis for mig, at den kan tage, når jeg på dem her sat. Det var jo 20. Den kan tage 50. Så man skal lade være med at smide for mange baller i. Fordi det der er over 50, det får man ikke noget for. Lige prøve at se, for jeg skal lige have en enkelt ball mere i. Nu kommer den jo ned under 20, og det vil sige, så er den jo ned under 40, når jeg får dem her læsset af. Den er på 38,5. Så tager vi lige en enkelt. Vi kan ikke holde heroppe og vente på, at den bliver færdig. Den der. Og vi med den. Den kom der, så er der 47.000. Så kan jeg egentlig godt lade det stå. Det går ikke ret stærkt. John Deere'en skal vi ikke bruge med i dag, og vognen skal vi heller ikke bruge med i dag, så det lader jeg lige stå. Så kan vi tage jatten hjem. Vi kan jo ikke... Hvad skal jeg? Jeg skal jo egentlig... Ej, ved du hvad? Ej, jeg kører hjem med fjatten, og så skal jeg over og hente min Klas, hvis den er færdig. Jeg tror, den er. Han sagde, den er færdig til middag. Og hav kan vi jo ikke komme til, så jeg tror, planen den er, at jeg kører hjem og henter den store gulvogn op fra Niels Hansen af, og så tror jeg fylder 30.000 liter kalk i den. Når jeg lige har smidt en par skovlfolier af det, jeg har lægget den derhjemme, for jeg gider ikke have det lægget hjemme. Og så kører jeg det op, og så hvis det stadigvæk regner, så bakker jeg vognen ind over ved Niels Hansen. Og tager traktoren hjem igen. Så den bare lige er til at køre ud og læse af. Så vi ikke skal have kalken ligge ude i regn. Jeg ved godt, det er kun måske det øverste lag, der bliver til en skorpe. Men det er lidt upassende alligevel, at det ikke er blød kalk, vi spreder. Så kommer det ud i lidt nogle klumper. Ikke det hele, men lidt gør det der. Det gider vi ikke. Så bakker den ind op af ham. Ja, den her grab her, den kan vi jo egentlig sætte her. Og vægten kan vi egentlig bare lade sidde på. Håber jeg så, at jeg har lavet så meget plads, at jeg kan komme herind. Det har jeg. Den var der. Og over den lille smule kalk, der ligger herovre, kan vi godt fylde i, selvom der ikke er nogen traktor for vognen. Der kan godt lige stå med de. Ja, jeg tror ikke, der er... meget derovre, men der ligger der lidt. Jeg skal jo lige passe på. Jeg tror faktisk, at Niels Anton, han skulle i gang hernede med et eller andet. Jeg tror faktisk måske endda, han er ved at køre kalk. Så hvor ligger det han? Det ligger der. Jeg har 100 liter. Ej, jeg smider det bare op i min kalksprøder. Det er måske lidt nemmere. Sådan er op med skoven igen. Så kan vi godt køre den over og ind. Jeg tror, når vi skal derop og køre kalk, så tror jeg, skal have den skovl her med. Jeg mener, det er 2600 liter, der kan være i den. Ikke er sikker på, at Niels Hansen han har sådan en stor skov, for så kan vi bare lige have lånt hans Ferguson deroppe i stedet for. Det kan vi selvfølgelig lige høre ham ad. Ellers så tager vi den her med. Så bruger vi fjatten.
Den står der. Jeg vil egentlig godt lukke nogle af de port her. Den her han. Også lige træk til. Sådan. Og så kan jeg godt rende tværs over markerne her igen for at komme over til forhandleren. Jeg er ved at være en lille smule vant til at rende tværs over alt muligt. Så nåede op til forhandleren igen. Det er ikke anbefalesværdigt at hoppe over et stakit, der er 2,10 meter høj. Og så er jeg ret skarp på toppen. Jeg burde måske nok bare have rendt udenom, men nu var jeg jo godt i gang med at rende tværs over det hele. Så jeg kan se traktoren, den er blevet flyttet. Havnen, den er væk. Der er kommet penge i kasse. 25.587. Tror jeg det var. I cirka fik for den. Det var i hvert fald deromkring, og det er jo mega, mega godt, fordi der var faktisk også ret ny. Men jeg går ind og får betalt for at få lavet service på min traktor, og så kører jeg hjem og henter en vogn og kører over til BGA'en og henter noget kalk. 3.331 koster det at få lavet service, men det er også en ret stor traktor, og den har kørt i rigtig, rigtig længe uden servicer. Så nu er den bare fit for fight. Jeg skal bare lige tankes der under en halv tank på, men det tror jeg egentlig, det gør vi jo hjemme. Så det er jo egentlig ret lige meget. Den lyder ikke synderligt meget anderledes, når jeg kører i den, og selvfølgelig gør den ikke det. Den har jo kørt rigtig, rigtig godt, altid. Så, men nu tager jeg turen tilbage igen og henter Niels Antons vogn. Og så kører jeg op til BGA'en og får noget kalk på, og så må vi op og have sat det ind i et skur op i Niels Anton, fordi så er vi nemlig klar med mindre. Jeg kan få lov til at læse det af inde på gulvet, om han har en kæmpe stor hal, som han ikke lige umiddelbart bruger. Så kan vi jo faktisk snart komme i gang med at kalke. Det kunne blive mega godt, fordi det vejr her, det er ikke til at lave noget som helst andet i, end at kalke. Så jeg kan ikke havde det ned, det bliver bare mudder. Så det gør jeg. Jeg henter vognen, og så får jeg fyldt noget kalk i, og så rønner jeg op mod Niels Anton. Så er jeg på vej op fra BGA'en med 30.000 liter kalk. Og jeg kan godt mærke på traktoren, trods at det er en ret stor traktor, at den har rigtig, rigtig meget at trække på, og det er rigtig tungt at bremse ned og dreje med. Men jeg går ud fra, at vi skal bruge lige omkring 30. Der ligger så også lidt i kalksprederen. Der ligger nok 2.000 liter. Og det er måske nok det, vi vil få til overs. Men jeg håber, at vi får det hele brugt. Så vi ikke har ret meget, vi skal have med hjem og have det fyldt over i små paller igen. Men så er det jo det, vi gør. Jeg tror måske endda, jeg har en palle stående hernede. Så det vil ikke betyde alverden, at vi lige får fat i en palle og får fyldt noget i. Fordi så har vi lidt stående herhjemme. Men det er sidste mark, der skal have kalk. Og med de 28.000 liter, der kan man jo godt hurtigt regne ud, når der kan være 9.000 i min kalkspred, så er det tre gange, altså ned at fylde den. Det giver cirka, lav på tasken, 3200 liter per hektar, jeg kommer til at skal give det der. Og det bliver lidt spændende at se, om jeg har regnet helt forkert, eller om det sådan passer sådan nogenlunde. Fordi afhængig af surheden i marken, er der jo selvfølgelig også stor forskel på, hvor meget det får per hektar. Men jeg prøver lige at se, om jeg kan finde Niels Anton, når jeg kommer herop. Og så håber jeg, at han har et eller andet sted, jeg kan få lov. Og nu er det jo sådan set blevet tørvejr. Nu er det tørvejr. Jorden er godt nok fugtig. Ved du hvad? Så behøver vi ikke at bekymre os om at få det lagt ind. Jeg håber ikke. Det ser ud som om solen den kommer. Og så gør det ikke noget, det ligger ude. Så jeg tror egentlig bare at køre op og læse det op på marken. Ned i den ene hjørne, og så tager vi jo selvfølgelig det hjørne til aller sidst. Så passer det jo også meget godt med, at vi lige kan køre ned og få vasket Niels Antons vogn, så den ikke er fuld af kalk, eller er kalk på i siderne og alt muligt. Fordi når sådan en vogn, den har været ude i fugtigt vejr, og man fylder kalk i, så er den jo kridtet ind i. Og det går ikke. Og vi afleverer den, fordi han bruger den jo faktisk også til korn. Jeg ved ikke, om han kommer ned med det korn heroverfra, som jeg har lægget til opmagasinering, og man selv lige kører op og henter det. Jeg tror måske, det er nemmere, at vi bruger den vogn her, fordi det er bare et læs. Hvis jeg bruger min egen vogn, der mener, der kan være en lille smule mere eller mindre i min. Det er i hvert fald ikke helt samme. Og her kan vi virkelig mærke på traktoren, at når vi er nede på 15 i timen, så er det fordi, der er rigtig meget læs på. Og kalk, det vejer jo også rigtig meget, når det bliver læsset i.
Så deres 30.000 liter er nok ikke lige så tunge at slæbe på som korn normalvis. Jeg vil gætte på, at kalken er ret meget tungere. Den bakke her, den burde vi også kunne komme op af. Så kan vi jo egentlig køre, så kører frem, så lige holder ind bag ved hækken. Så skal jeg læse af, når det går nedad. Det er måske også lidt nemmere. Niels Hansons bil holder herinde nu. Jeg tror måske, han har været om at samle resten af ballerne. Der er ingen baller at se herfra i hvert fald, så det tror jeg, at han har. Det er mega godt. Vi lige drejer ind her, og så får det læsset af hernede i det hjørne her. Vi tager det som det aller sidste. Vi får det... Der, så tipper vi. Må det gerne snart begynde at regne ud, for jeg holder faktisk en lille smule skrå. Jeg er ikke helt tryg ved at holde skrå, når jeg tipper sådan en stor vogn op. Det blev også en rimelig god stak. Så er den tom. Ned med den igen. Så kan vi jo passende lige køre ned og få den her vasket. Så tror jeg lige, at hente Niels Antons bil herop. Den skal han ikke selv bøvle med at hente. Det er mig, der har kørt den herop. Så er det jo også mest rimeligt, at det er mig, der henter den igen. Og jeg tror faktisk, han har rigtig travlt. Jeg har faktisk overhovedet ikke set ham i dag. Han må være her et eller andet sted. Sådan. Holder autostackeren. Ferguson, den er væk i hvert fald. Vi kan lige se, om vi ikke kan få den vogn tippet her. Det kunne vi ikke. Nå, det er jo lige mig. Så må jeg vaske den uden. Ellers lige været helt perfekt, hvis jeg lige kunne tippe den op. Jeg kunne få den ordentlig vasket indvendigt også. Vi vasker den pæn herude. Sådan, jeg ved ikke med min traktor. Den så egentlig ret ren ud, da den kom, han var forhandleren af. Det kan godt være, at han egentlig lige har vasket den nu, når han alligevel var i gang. Den var måske egentlig også meget ren, da jeg rendte hen med den. Og så skal vi have fundet et sted til den. Jeg tror egentlig, jeg kører hen med... Jeg tror egentlig, den stod herinde under... Inden under hans silo her. Men jeg tror egentlig, jeg bakker den helt ind. Vi lige kan... Det er ikke så nemt at se, når vognen den er så stor. Men det gik! Nu synes jeg, jeg kan høre en traktor. Han kommer der. Med kalkspreder. Og det er jo den der kæmpe, kæmpe spreder, han har. Han er måske færdig for i dag. Det kan godt være, han er det. Mega godt. Hej, Niels Hansson. Er du færdig med at køre kalk? Ah, mega godt. Jeg render lige op og henter din bil op på marken deroppe, fordi den står nede midt i det hele, og jeg har egentlig smidt en ordentlig læs kalk deroppe, og jeg har vasket din vogn, så den ikke står med kalk i. Så den er fit for fight igen. Og så når du lige får tid, så kører du enten ned med de 32.000 liter, som vi høster deroppe, ellers så kan jeg lige komme op og hente det. Det finder vi bare ud af. Men jeg slukker lige min klasse, og så kommer jeg lige ned med din bil, og så tales vi ved. Super godt. Mega godt. Der er bare gang i ham, Niels Hansson der. Nu render jeg lige op og henter den. Han sagde godt nok, det behøvede jeg ikke, men det behøver jeg. Selvfølgelig skal jeg op og hente den, når det er mig, der har sat den her. Men man har jo ikke ret langt. Det kunne måske være, at vi skulle prøve at måle, hvor store markerne de er. Fordi han har jo faktisk en mark nede ved mig. Der er faktisk to marker nede ved mig. Eller lige nede bag ved min gård. Jeg ved ikke, om det vil give super god mening, at han egentlig havde den her op. Og så jeg måske havde den nede ved ham. Eller nede ved mig selv dernede. Ej, det gør det ikke. Det er fint nok, at vi lige kommer rundt en gang imellem. Ja, det kalk der, det følte jo faktisk meget med, at den lå i vognen. Ej, det er også en meget bredere stak nu. Det tror jeg sagtens, min lille Fiat, den kan klare, når vi kommer så langt. Så ned med den her, og så ind i klasen, og så skal vi egentlig bare hjem. Og jeg tror altså, jeg tager min klas til at kalke den mark heroppe med. Det giver super god mening. Og hvor er lige, vi parkerer den her henne?
Ikke noget med, den står lige herinde til... Nej, vi kan da lige sætte den ind i garagen her, tror jeg. I hvert fald hen til garagen. Sådan der, så har vi også fået ryddet op for os selv. Så skal jeg lige over have fat i traktoren. Der. Sådan. Så sidder jeg lige og kommer i tanke om, at i stedet for... Wow. I stedet for at bruge fjatten, så kunne det jo være, at skoven til Merlund var større. Det har jeg egentlig også tænkt over før. Men det har jeg egentlig lige skudt helt ud af tankerne. Ej, der stod Niels Antons kalkspreder. Jeg tror, jeg skal have sparet op til sådan en spreder der. Men når jeg så skal ud og gøde, så kan jeg fylde sprederen, og så behøver jeg ikke at hente mere det år, tror jeg. Ikke at den skal stå med det i, men det er bare super nemt at have det hele samlet på én gang. Og jeg tror måske også, at han kunne nøjes med at køre to gange op på min mark derop, når den engang skal have. Men alligevel så er den ikke stor nok til, at vi kan være to mand, der bare ligger og kører deroppe. Fordi så meget er der jo heller ikke. Men der er alligevel en del læs. Jeg synes tre, det er en del læs med en kalkspreder. Når vi nu, når det kun er én mark, som vi skal ud og have kalket. Jeg kunne selvfølgelig sætte nogle sider på min kalkspreder, men det synes jeg egentlig heller ikke. Den passer faktisk ret fint til min mark, og så længe jeg bare kan hente det, og så læse det af udenfor, så går det rigtig godt. Jeg skal have fodret grisen og komme hjem. Jeg skal give den noget vand. De skal egentlig have lidt af det hele. Nu må jeg lige prøve at se, om der ikke er vand i vognen, fordi så kan vi lige starte med det. Fordi det er jo rigtig vigtigt, at de har det. Og så alt det andet, det kan jeg bare give dem senere. Det betyder ikke så meget, om de får det lige nu. Så skal vi også ned og prøve at have vores vandvogn spændt på vores store klas. Og se om, hvordan det ser ud. Det ser nok ret kunstigt ud. Fordi den er ret stor i forhold. Jeg kunne måske finde en eller anden lille traktor, man kan have stående for sådan en vogn her hele tiden i stedet for. Sådan, så må vi ind og se, for jeg mener altså, der er vand i. Det var der overhovedet ikke. Så det skal vi jo selvfølgelig have. Men de tager også meget, og har rigtig, rigtig mange grise igen efterhånden, som skal sælges. Og det må vi jo hellere få styr på. For det går ikke, at vi har flere grise, end vi egentlig har tid til at passe. Og jeg synes egentlig, med det antal grise, der var for noget tid siden, der passede det rigtig, rigtig godt. Om det er så lige for, fordi at Jens Ove, han hjalp mig, det ved jeg ikke. Det irriterer mig lidt med Jens Ove. Ikke at, hvad han render og laver ud over det, men at nu havde vi endelig fundet en, som både kunne lave service på traktorerne og alverdens ting og sager. Og så... sker der de der ting, der gør, at vi egentlig mangler en mand. Fordi det kunne have været super rart lige at have haft en hjælpende hånd med hans evner, men han må have nogle evner, som passer ret meget bedre til noget andet, som han render og laver. Og det ved jeg ikke. Det er blevet frarådet at prøve at finde ud af det. Men jeg tror, jeg ved ikke forhandleren deroppe, om han egentlig ved noget om Jens Ove overhovedet. Han har jo også været her i mange, mange år. Det kunne jo være, at man skulle prøve at snakke med ham om han ved et eller andet, eller om han overhovedet vil sige noget, så... Men det bliver ikke i denne episode, fordi tiden den er gået. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.